Jeg hedder Vicky, jeg er 14 år gammel og går til atletik, hvor jeg kaster. Jeg går på Nordre Skole i eliteidrætsklassen i 8. I. En normal dag for mig er sådan, at jeg står op klokken ved 6-tiden, og så skal jeg med toget lidt over 7, fordi jeg bor i Storholm, for at komme til Viborg. Og så cykler jeg op til morgentræning, hvis det er det, der er, ellers bare op til skolen. Men til morgentræning, der er jeg under basic-træning, så der er det enten nede på VGF eller oppe i dit studie eller fitness.dk. Der træner vi så i en times tid, og så ind til skolen igen, hvor vi er indtil klokken 3, der får vi fri. Så når jeg så kommer hjem, så pakker jeg lige mine ting for at kunne komme op til træning, og så træner jeg i 1,5 times tid, mere eller mindre, lidt forskelligt. Så kommer jeg hjem og hygger lidt med familien og spiser med dem, og så går jeg i bad og laver nogle lektier, hvis der er nogen for, selvfølgelig. Og så går jeg egentlig bare i seng og glæder mig til en ny dag. Vores elever på Viborg Elite, de kommer jo fra forskellige skoler, og alle de her elever, de har oplevet, at de kommer ind blandt en hel masse folk, som de ikke kender i forvejen, men der er faktisk forholdsvis hurtigt kommet et rigtig godt sammenhold i de her klasser, vi har. Netop fordi, at de har alle sammen et fælles mål, et fælles udgangspunkt, nemlig deres sportsgren, som alle vores udøvere jo stræber efter at blive så dygtige til som overhovedet muligt. Og det, at de har et fælles mål og noget at være fælles om, det giver en rigtig god sammenhængskraft i de klasser, vi har her i skolen. Vores største bekymring, det var selve skoleskiftet. Fordi Vicky, hun skulle sige farvel til en god klasse om på Storholm skole, og skulle starte i en helt ny klasse op på Nordre med helt nye elever. Men så kom Vicky jo i gang med skolen, og vi kan kun sige, at hun er meget, meget positiv glad for at gå på skolen. Hun trives, og hun fik lynhurtigt gode venner og kammerater igen. Og jeg har spurgt hende nogle enkelte gange, Vicky, er du helt sikker på, at det er det rigtige valg, du har taget, fordi du kan komme tilbage til Storholm skole og så videre. Ej mor, det skulle slet ikke sige, det er simpelthen det bedste, jeg har gjort. Så det betyder rigtig meget for Frans og mig, og som familie, at vores pige, hun trives på den nye skole. Hun har jo da lavet adskillige rekorder, danske rekorder, og det må tilskrives et eller andet sted for hende. Hun er fra naturen stærk, men hun bliver endnu stærkere, når vi har det her morgentræning. Vores styrketræning, det er der ingen tvivl om. Det vi ønsker os, og det tror jeg også, vi har fået opfyldt nu. Fordi så kan vi klare os lidt bedre med noget tekniktræning herhjemme. Jamen, vi træner her 2 gange i ugen, morgentræning, hvor vi har 7. og 8. klasse samlet. Fodboldtalentafdeling. Der kører vi sådan meget fælles træning, og sammenholdet er rigtig, rigtig fint imellem 7. og 8. klasse. Niveauet er højt. Der er koncentration på til hver træning.